Hej så folkens, og velkommen til. Vi er hermed tilbage. Jeg ved godt, der har været en rigtig stor pause med videoer og ting og sager fra min kanal, men nu tænker jeg, nu fik jeg lige en spillekonsol ind ad døren i dag, og det er en Ouya, som I kan se her. Den her lækre satan her. Og det er den officielle udgave, det er ikke Backers Edition eller noget som helst. Den har jeg bestilt efter at Kickstarter-kampagnen den var slut. Så den, det er den officielle retail-udgave af den. Som I også kan se, så er det version nummer 1. Det ved jeg ikke, om det er svært for jer at se, eller om lyset er dårligt. Men det er i hvert fald nummer 1 i Europa. Jeg ved ikke, om det betyder, at jeg har den allerførste i Europa, eller hvad det er. Eller bare fordi det er den første udgave af den. Men lad os prøve at kigge lidt på kassen. Og det er en rigtig lækkert designet kasse, men det her er udenom, det føles som normal pap, og så de her, de er sådan glassy, eller hvad man kan sige. Så står der gratis spil. Og den indeholder en gamekonsol og en controller, som vi sådan godt kunne regne ud. Så her på toppen, så står der Ouya på en rigtig fin måde. Hvor vi også har en lille kasse, og inden i kassen er der store drømme. Det står også på fransk, eller hvad fanden det er, det er. Alle spiller gratis at spille. Der er et billede af menuen her. Ja, gratis. Vi tænkte, at du helst ikke vil. Eller helt, at vi synes ikke, du skal købe ting ind i spillet, medmindre at du er fuldkommen vild med spillene. Alle dine favoritgenre fra skydespil, actionspil, eventyrspil, RPG-spil og platformspil. Spil fra award-winning, altså præmievindende udviklere og nye tilkommere. Og så skal du bare downloade spillene direkte, der er ikke nogen disk eller noget som helst. Bla bla bla. Noget med at den starter med det samme, og at den kan vise i 1080p, og så er der billeder fra Final Fantasy 3. Og så et billede af noget der hedder Super Crate Box. Det ved jeg ikke hvad. Og så står der, vil du gerne lave dit eget spil, så kommer det med noget. Nogle developer kits, så du kan lave dine egne. Og så er der noget med at du kan streame dine yndlingsvideoer og music apps er der vist også på dem. Og så alle spiller gratis at prøve. Dog kræver det at du har et kreditkort sat op til, og det har jeg gjort. Så det er så let. Så lad os prøve at åbne den. Godt, jeg lige lægger kameraet, eller så holder jeg den lige med munden 2 sekunder. Sådan der. Så har vi selveste uge her. I kan godt se, at den er lidt skræmmet, men det er fordi, jeg har faktisk haft den åbnet for at kigge, hvad der var i den. Så jeg ikke lignede en komplet idiot, hvis nu der manglede noget. Et O, som er gennemsigtigt, og sådan noget plastik, det er ikke sådan noget papir eller noget sådan helst. Og så er der controlleren, som er meget fin. Og til dem af jer, der måske ikke ved det, så batterierne, det er ikke noget man propper ind bag i. Noget man, så tager man, jeg ved ikke om det ser dumt ud fra jeres side der, men så skal man bare have en negl herinde under. Sådan der. Herinde under. Og så kan man tage den af, og så kan man få batterier i her. Og det er magnetisk, selvom det ikke helt ser ud som om det var det der, så er det magnetisk. Det er bare lidt svært at få fri. Så er der konsollen selv, og den er ikke ret stor. Den er på størrelse med, hvad er den på størrelse med? Her har vi den her, i forhold til en cola flaske. Og den er fandme ikke ret stor, som I kan se. Den er måske på størrelse med cirka med et æble eller sådan noget. Og så er der om bagpå, er der interfacet, og der er en strømstik, internetstik, mini-USB, USB og HDMI-kabel. Og så er der også en blæser hernede på den, hvor varmen den kan komme ud.
Og så er der en tændknap her ved toppen. Og så er der skruer her, så du kan faktisk godt skille den ad, hvis du vil. Så lad os se, hvad der ellers er i kassen. Så har vi et HDMI-kabel, som ikke er ret langt. Måske ikke engang en meter, tror jeg. Knap nok en meter i hvert fald. Så er der noget instruktionsbog. Det gider vi ikke læse. Og så er der strømadapteren. Som I kan se, så er den lavet, så man kan pille den her af. Og så er der den her på, eller så er der den her med. Sådan at vi kan gøre det til et dansk stik. Så vi så bare ikke kan slide glid ind over, det ved jeg ikke, om man kan se. Men så gør man lige sådan der, sådan der, så er det låst på. Og så er det egentlig bare at sætte den til. Det var sådan det hele, der er ikke rigtig noget herunder, eller noget som helst, som I kan se. Og så her i løbet af en uge eller to, så kan I godt regne med, at jeg vil uploade en video, hvor jeg lige sådan går over, hvad jeg synes om den, og hvad den kan, og om den er pengene værd, eller hvad den er. Fordi den koster jo kun $100, cirka 550 kroner. Og det er jo ikke så galt, når man tænker på, at det er en fuld funktionel spillekonsol, så man kan rigtig mange ting, men man kan fx også installere Netflix og Spotify og ting og sager på dem. Det ved jeg dog ikke, hvordan man gør, men jeg har lavet mig fortælle, at det kan man i hvert fald godt. Men tak fordi I gad at se med, og husk at tjekke nogle af mine andre videoer ud, og smid et like, en kommentar. Og hvis I ikke allerede abonnerer, så abonner venligst, det hjælper rigtig meget. Og tak fordi I gad at se med. Hej hej.